Hvis man har to planer, så vil der danne sig en vinkel mellem dem. Vi skal nu finde vinklen mellem de her to planer. Og hvis vi forestiller os situationen, det er svært. Men her har vi det ene plan. Det er klart, at det kunne jo være, at de var parallelle. Så ligger det ligesom sådan etager i en bygning lige over hinanden, og så er der jo ikke nogen skæring og ikke nogen vinkel. Men hvis de på en eller anden måde skærer hinanden, ja, nu kan jeg lige så godt på forhånd sige undskyld for mine tegnefærdigheder, så kunne det andet plan måske ligge der, rammer der cirka, og så kan man ikke rigtig se det, så dukker det op her igen. Og her rammer det der, dukker op der. Så der er sådan et eller andet. De skærer hinanden i sådan en anden linje. Den skærer ligesom op, sådan cirka der. Jeg kan ikke rigtig overskue det i hovedet. Sådan ser det ud. Den her linje, som grøn, den kunne lige så godt være den anden farve for det andet plan. Farvet-agtig. Så jeg tager den lige begge farver. Det er ligesom der, hvor den knaller igennem, den grønne der. Det vil altså sige, at der hvor to planer skærer hinanden, der opstår en linje. Så ved det. Det vi skal koncentrere os om, det er, hvordan ser de her vinkler ud mellem de to planer. Og der ved jeg godt, at min tegning er helt umulig. Så derfor så tegner jeg det lige set fra siden. Så har vi den grønne her. Den grønne plan, vi kigger lige hen over det. Det går så uendelig langt ind her. Ikke? Og så kommer det orange plan. Det kommer så her og pløjer op igennem det grønne plan. Ja. Så den der linje, vi står sådan set ved den. Ikke? Der. Og ser, at den kommer op igennem. Så er der jo en vinkel. Og den er her. Og det er den, vi skal prøve at finde nu. Og det man gør, er, at man bruger normalvektorerne til vores planer. Så hvis jeg lige bliver i farveuniverset her, så har vi altså den grønne normalvektor. Der står bare normal på planet. Den kunne for eksempel være der. Og så kunne den orange normalvektor for eksempel være her. Men desværre kunne den jo også være her. Nu kan jeg lige tegne det der desværre tilfælde først. Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil tegne det lette tilfælde. Den kunne være der, ikke? Fordi i det lette tilfælde, der har vi det ligner jo næsten dengang vi i planen talte om linjers vinkel. Det var de skærer hinanden. Og det er det også, det er næsten man til, fordi vi ser jo vores to planer fra siden, ikke? Så hvis jeg drejer det her 90 grader, så er det klart, at den her lyseblå vinkel, den er også her. Så det er jo ret let, vi tager bare vinkel mellem normalvektorerne. Så nu er det reduceret til, at man bare finder vinkel mellem to vektorer. Så det er let nok. Men det kunne jo også være, jeg kan lave situationen herover, at vi har de to linjer, men så sker der noget med den der normalvektor. For eksempel, at den orangefarves normalvektor, i stedet for at gå opad, kunne den jo gå nedad. Den grønne kunne også gå nedad og opad. Der er mulige kombinationer af det. Men nu prøver jeg lige at tegne denne her først. Se, nu er det jo sådan, at vores lille vinkel, som jo er den egentlige, vi skal finde her, kalder den lige V alle stederne, for det kan se, den er også der. Se, hvor er den nu i forhold til vektorerne? Og det er lidt ligesom for vores linjer, men ikke helt. Ja, hvor er den vinkel henne? Herover. Den er der ikke lige frem. Så kan vi finde den frem? Ja, måske. Hvis vi bare kigger på vinklen mellem, jeg kan lige skrive dem op, den her hedder jo N alfa, det er den grønne. Og den her, det er så en normalvektoren til beta. Fordi den her linje hedder beta, ikke? Eller planet, set fra siden. Godt. Så vinkel mellem alfa og beta, det er jo ikke den samme. Fordi vinkel mellem normalvektoren til alfa og normalvektoren til beta, den er jo her. Så vi skal på en eller anden måde se, hvad vi kan gøre. Så jeg tegner først lige sådan en hjælpelinje her i lyserød. Så skal man forestille sig, at denne her V, vi har her, det er faktisk også den, der er her. Hvorfor det? Jo, hvis vi nu drejede de to orange her 90 grader, så ryger denne her jo over i den her. Og den grønne drejer vi med. Så hvis den orange ryger over i den orange, så ryger den her lysegrønne ned i den lyserøde. Forestil jer, at man tager hele det her, hiver fat i den og lige drejer. Så derfor er den her V, jeg hellere lave den lyseblåt, den er også her. Nej, jeg laver det altså med rødt. Den er også der. Så min V er også der. Det kan jeg lige prøve at overveje. Det er lidt bøvlet. Lav nogle tegninger selv og sidde og nus med det. Men det betyder jo i hvert fald, at V plus den lidt større vinkel, jeg havde før, her,
mellem de to vektorer, som jeg kunne kalde W. V plus W, det er lige med 180. Fordi W går hertil, og V kan tage resten af vejen. Fordi V er også der. Jeg skriver lige op, at V plus W er 180 grader. Det vil sige, at V er lige med 180 minus W. Ja, der kan ikke et eller andet galt med en plade, sorry. Men jeg håber, vi lige kan leve med den lille kant heroppe. Det vil sige, at vinklen her finder man sådan. Så hvis vi tager et eksempel. Vi har de her to, og vi skal nu finde vinkel mellem de to planer. Så udregner vi bare vinkel mellem normalvektorerne. Så vi skriver normalvektorerne op. En alfa, den har koordinaterne 2, minus 1,3. Og en beta har koordinaterne 1,3,0. Så er der ikke nogen z-koordinat. Og så finder vi bare vinkel mellem den. Og der bruger vi den der cosinusformel, så v'en bliver cosinus i minus første til skalarproduktet af a og b, skulle jeg til at skrive. Men det bliver jo en alfa prikket med en beta, de to normalvektorer, divideret med længden af en alfa gange længden af en beta. Tjup. Så er det bare at regne det ud. Og det kan man gøre på CAS. Og det giver 94,84 grader. Så det var en vinkel, der var større end 90. Så derfor, så siger jeg min... I virkeligheden så fandt jeg W. Ikke? Det var W, der var 94,84 grader. Så min vinkel mellem planerne, fordi det her var jo vinkel mellem normalvektorerne, så det planernes vinkel, den bliver 180 minus det der. Så 180 grader minus 94,84. Og det er jo 85,16 grader. Ikke? Det er den vinkel, som jeg fik her. Så sådan gør I. Og det er klart, at havde jeg nu fået for eksempel 17 eller et eller andet tal mindre end 90, ja, så havde jeg bare taget det direkte, fordi som vi så her, er vinklen mellem normalvektorerne så bare den samme. Det er kun lige, hvis den bliver større end 90, så skal man lige bruge den her formel. Som jeg gjorde her, ikke? God fornøjelse.